Men vi går lige og looter. Jeg er allerede over ved. Der er flere loot! Jeg er efter! Jeg er efter! Nej, der er med på folk! Ikke her, drenge! Der er en på mig! Der er en her, der er på mig! Du skader et game! Hvem skal pickaxe? Snak ham! Nej, nej, nej! Pickaxe! Jo, hvem skal pickaxe? Vi tasker ham! Kom her! Hvem skal pickaxe? Hvem skal pickaxe, dreng? Er han 20? Rammer med 20 skridt, eller hvad? Død! Nice! Nice! Man skader kun én! Ja, man skal pickaxe, det er derfor! Man skal pickaxe! Drenge, I skal også huske, at det er rimelig vigtigt! To! Vi skal have pullet dem! What the fuck, han er jetpack, han er bus! For mig! Der er en mand til mig! Kom, pickaxe! Des, des, des! Des! Pas på! Vi går bare lige, vi går pushen! Det er så fint, jeg... Han er bus! Nej! Nej, for mig! Åh, det er der bare der, det er bare der. Christian, er du her? Ja. Drenge, jeg har Rift! Ja, nice! Du må ikke bruge den! Kan jeg få den? Fik den? Ja, sip, sip, sip! Jeg har en aura på mig! Vent på mig, hjælp mig, hjælp mig, hjælp mig! Drenge, hjælp mig! Kom, hvor blev han af? Tag ham! Christian! Godt, godt! Åh, jeg er lukket! Han er cracked, han er hvid! Han er one-tap! Han er død! Drenge, jeg er one-shot! Hvid, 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 hvid! Nej, han riftede, han er gay. Bare kom ned, bare kom ned. Kom ned. Dreng, vi skal ind for zone. Det skal gå stærkt. Jeg mangler shield. Dreng, jeg har rift. Jamen, nej, vi skal bare rydde her børn, dreng. Hjælp mig. Jeg ser ham der, det er en crystal. A damage. Han er grappler. Træs ind for mig. Jeg er lige her ved, jeg har golden fish. Dreng, hvor er I henne? Maja, Tristan, vi lander på en skybus! Land på den! Jeg har dræbt en! Jeg dræbte en, dreng! Jeg skal ned! Nice! Hvad er den dreng, der er lavet? Der er lavet noget! Nej, fuck, jeg kommer til at shake ham! Nej! Dreng, kom og hit mig! Det kan vi ikke! Jo, I kan! Jo, du kan! Tag mig med! Au, sæt! Sæt, kom, vi skal lande et eller andet sted henne! Kom her! Kom, rush mig! Klip dig, fuck dig, rush! Box, pick a box, og så Wes! Lav os løbe, jeg har... NICE! Box, Christian, bleed up, bleed up, Christian, bleed up! What? Hey, hvad var det der? Var det en golden fish? Ja. Kan du dræbe ham? Kan du dræbe ham nu? Dræbe ham, bro, dræbe ham! Zack, hvad laver du? Hvad? Hvad sker der? Hvad laver du? Kom og hit mig! Kom, hit mig, bro! Det er faktisk fint, det der! Hold os, Christian, der er en gang. Christian, pickaxe! Helt! Gå væk på ham der, dræber! Ham der golden fish i søændringen. Jeg tager den. Ja, det er der. Jeg er død, på grund af I fucking... Hvorfor er det? Hild mig! Jeg er i liv, Sam! Hild nu! Kom, den lander på mig! Knuckle! Hild mig! Hvis du kan, kan du hild? Nå, du når det! Jeg stikker den her! På godt! Nej, jeg er et liv! Der er nogen, der tager hos Skybass! Jeg fik en! Ham der, han riftede mig. Der kan måske ikke komme noget på mig. Nej, hjælp mig, dreng. Ja, dreng, jeg kan ikke få mig. Nej, det kan vi. Jo, jeg kan godt prøve. Jeg skal bare lige have de her ting. Jeg er 7. Børnene, de skyder ned ved mig. Fuck. Jamen, det er fint. Jeg går efter lootet, bro. Jeg tager dit reboot. Ja, nice. Jeg er glad. Pickaxe er en eller anden. Nice! Jeg launchpad dig, Nej, det var ikke launchpad. Ham er! Dreng, jeg prøver at komme hen til jer. Dead! Jeg er der næsten. Nej, det er nok, der er en, der er nok lige her. Kom, tag finishet. Au, der er endnu bare flere folk. Pas på, dem derovre, en af dem har vist golden fish. Nej, jeg røg ned! For mig! Ser han. Jeg skyder med! Godt. Han lige her. Jeg beskytter den. Hvor? Og jeg ser den. Og så okay, vi bliver her. Du skyder ham ned, Jeg knockede ham med det der pis! Nice! Sæt, jeg knockede ham med det der! Ja, hvem er det, der skød mig ned? Ja, undskyld. Hold nu kæft dig. Der lander en herop. Kom, vi skal højere op, dreng. Ja, jeg blev... Nej, der er stået! Nå,
kom herover, Tristan. Eller nej, Lala, kom. Nej, jeg kan ikke. Nej, okay, rip. Han prøver at syste på mig. Nej, jeg er død. Jeg knockede en! Nice! Jeg ved ikke, hvordan jeg fik ham, men jeg fik en. Hvis en er kommet herned. Vi kan ikke nå at hele dig. Jeg er 18. 16. Kom ned, hvis du kan. Kom nok dig, Laura tager profihjælp. Jeg er 8, 6. Der er 3 på os, der er 2 på. Jeg har ikke særlig mange mats. For mig! Jeg fik mit finish. Nice! Jeg går lidt længere op, jeg launcher dig. Jeg kommer. Land over på stenet. Jeg har også brug for mats. Bare land her. Land direkte op på dem her. Ja, nice. Jeg er nede i boks. Jeg er måske ikke så smart. Nej, jeg er heller ikke i boks mere. Jeg mangler virkelig mats. Ja, bare kom op til mig. De her er virkelig dårlige. Det kan jeg da godt nok se. Det er jo dem der fightede jeg tidligere. Kom, boks op. Er du okay? Ja. På mig! Han ved ikke, hvordan han spiller det. Min box, shit, nej! Hjælp mig! Jeg fik en! Nice! Så kan du gå op på dem der oppe på Skybase. Måske hvis du kan skyde dem ned. Skål den fisk! Ja, skud den ned! Godt det der, godt det der. Ain't do. Har du golden fish? Nej, det har jeg ikke. Hop i den. Jeg har golden fish. Ja, gå ind i en eller anden box, kast den på, om du kommer til at have den for evigt. Jeg dræbte sådan 7 med den eller et eller andet. Så jeg prøver at komme op. Ramt! Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg har det der nye skin på. Jeg ved ikke, hvordan jeg har fået det på. Ja, men får golden fish. Hvis du bare holder den, så får du det på. Du tager på. Kan man one-shot med den? Ja. Hvis du rammer dem, så er de døde. Instant. Der sker ikke noget, de er døde. Jeg dør her. Jeg rifter op i luften. Jeg rifter. Hold dig op. Ja, jeg får match for det. Ja, nice. Jeg er død. Der kommer en ned på dig også. Ja. Men så bag dig. Der er ikke meget op i mig her. Nej, det ved jeg. Har du stadig golden fish? Nej. Skud ned! Godt. Jeg har ingen match. Kan vi launch med dig? Nej, sko. Launch. Nice. Bare bliv op, så længe I kan. Jeg lander på airdoppet. Jeg er lige over airdoppet. Det er også en af prøvene. Nice! Jeg er oppe. Land på der og dræb ham, hvis I kan. Jeg kan ikke, jeg er i det. Okay. Sepp har brug for healing. De er oppe i luften. Jeg har brug for healing. Jeg har ikke en skid. Der er stadig nogen derop. Der er en, der lander på dig. Hvad laver drengen? Jeg ved det sgu ikke, det er free point for os, hvis det er. Hvis du får ham, så er det free point. Hvis du kan ramme ham, så får vi ham. Ja, nice. Der er flere på dig, de alle sammen kommer på dig. Det er nok! Sæt, du kan vente den her. Du er nok finish en. Finish! Nej! Fuck, jeg vidste ikke, hvor den var! De er så dårlige. Han sad jo bare ude i storm. Jeg har slået en fjern. Sæt, jeg kommer. Kom lidt bare. Dreng, jeg har fået sløb. Bare tag ham derind. Sæt, han kaster lidt. Dreng, jeg kommer over til lære. Jeg er et liv. Han er blevet ramt. Locked. Død. Nej, han er one-hit. Kan jeg få ham? Nice. Du blev tøvet! Han er stadig fast. Død. Nice. Nice, du er fucking god. Ja, jeg er god. Off. Nice. Golden fish. Jeg har golden fish. Jeg launcher dig. Nej, jeg launcher dig ikke. Nevermind. Jeg blev ramt hårdt. På mig. Jeg popper alt mit liv. Kom her. Hvor er du? Der er der. Flemming, kom her. Jeg er lige her. Pas på. Nej, hvad laver den? Kom her. Det er det så forvirrende. Ja, det er fucking så. Kom, en anden. Lemming, prøv riffish. Kom op til os og prøv riffish. Så kommer vi væk fra det her lort. Ja. Det
Jeg kunne ikke lande herovre. Drenge, jeg kunne ikke lande herovre. Det kan vi ikke. Det er ude for zonen. Det er lige meget. Jamen, nej, det er det. Vi kan bygge os selv. Det er dem. Dreng. Jeg lander på andre oppe. Jeg lander på andre oppe. Skal du bare lige bygge? Jeg kunne ikke nå riftet. Åh, der kom fisk til min! Jeg boxede mig. Jeg har brug for det, jeg lander her. Let's go! Jeg havde brug for det, ellers så var jeg død. Jeg har brug for healing, hvis I har. Jeg lægger helvede. Knuckle! Hjælp mig, hjælp mig! Please! Fuck, det er lækker. Drik, så de når af. Det er stærkt, det her. Hele bliver bare splivet, drenge. Jeg prøver. Drik, det er fordi, det er stærkt, det her. Der er ikke, der får mig rift. Drik, ja, kom. Jeg ved ikke, om I kan nå det, men drik, skal jeg komme ned på jer igen? Ja. Jamen, okay. Jeg kommer bare ned på jer. Det er ellers min stykke 4. Fuck det. Drik, hvad tager man ballongerne af? Ja. Og der er lånfødt, jeg tager den lige. Tag lånfødt. Ikke land, jo, land der! Det lader jeg jern! Det er perfekt! Ja, ja! Penge, ikke sådan lidt! Vokser! Fuck! Drik, jeg har noget! Jeg har noget! Han er hvid! Fik ham! Jeg fik ham! Jeg har en goldfish! Jeg fik ham med goldfish! Jeg har en goldfish! Nej, det er fucking kvæsfor! Vi skal over og skyde den derned! Jeg chokker! Kom, jeg chokker! Jeg chiller. Jeg har hegn! De har nok en her! Jeg kan lide dig! Jeg er bare tight ring, jeg har hegn! Jeg skal ham da ikke få med, han har gået lunge. Altså, nej, jeg går den! Kan en komme ned og heal mig? Det kan vi ikke! Jeg kan ikke! Jo! Nice, Tristan! Min box! Nice, Tristan! Du er så god, Tristan! Der ligger golden fest der til dig! Hjælp mig, dreng! Den tager du bare, jeg kan ikke. Jeg har allerede en! Jeg er skinnet! What the fuck, dreng? Jeg kan godt pisse lukkeren. Nej, så er det sgu.
lad gå. Ja, vi er på. Ja, lad kan. Der kan ikke engang bygge. Altså, dreng, jeg tror, vi er på en af de, altså sådan, alle de gode niveau nu. Jeg tror, vi er mod alle de gode spillere, der har høje points. Siden der kommer Storm Surge. Det er faktisk meget rart. Ja. Men vi har kun tjent et point i det her igen, drenge. Vi skal bare spille for plays, men der kan jeg ikke gøre sådan her? Jo, det kan jeg, det kan! Jo. Jeg kan løbe på lava! Ja, slip. Den der, du lige har brugt, den gjorde, så jeg blev fucked ud i stormen. Jeg kunne ikke gøre noget, jeg stod helt stille. Der var intet, jeg kunne gøre. Men Sepp, jeg kommer også til dig. Ja. What the fuck, du er usynlig for mig. Kom, Sepp, kom. Åh, oh, du er godt. Jeg kommer tilbage lige om lidt. Fuck, det lækker. Vent lige, det skal jeg. Det er Skybase der bag Sepp. Det er Skybase. Fuck, hvor lækker det var. Du kan skyde ned, Sepp. Sepp, du kan skyde ned. Baby, er det ikke en Skybase? Når... Det er det på hvert fald ikke. Morgen, jo, de bliver skudt ned, Eller hvad, de er spliffet bare noget? Nej, det er derop. Nej, så vi bliver også spliffet, Nej, det går væk. Der var en, der lige var herovre, der prøvede. Men jeg kan ikke se de andre maps. Hvor, hvad hænger vi på? Jeg... Dreng, kom by, har du healing? Jeg har skudt en ned. Har du healing? Lemming? Ja. Okay, kom, healing. Hold. Jeg er ikke Flemming for helvede. Nej. Der er også pas på bag dig. Ej, jeg kan ikke engang edit op. Jeg er så stuck. Kan du ødelægge den her? Tak. Ja, så giv den ikke at bygge. Der kommer C4, Okay, det kan vi ikke. Nej, det ligger. Kom, en op. Ah, shit. Lad det være, er det mig? Jeg er søv, jeg lægger. Okay, kom her, er du klar? Launchpad. Hvor du bare herovre? Velkommen. Vi lander op på alle de her bills. Slap på alle de her bills. Ja, jeg har noget til at lande her. Jeg bygger lige på det her. Oh, fucking nej! Jeg bokser os. Bare så i boksen. Ikke det du. Sæt, bare kom ned i boksen. Okay. Vi skal bare sidde ned i en boks. Kom. Hvad sker der? Jeg dør. Lars, skal vi launch fat væk? Nej, det gør vi ikke. Bare kom over til mig. Jeg chiller. Vi skal... Okay, Laus, skal vi lov at spille væk her? Ja, bare kom. Kom over til mig. Er du med? Ja. Ja, jeg er med. Åh, vi skal op. Vi skal ind op. Ja, jeg er nede på det der. Jeg er død. Nej, jeg er ikke død. Never mind. Kan du komme over til mig? Ja. Du skal ikke gøre det der. Her. Du gik for meget, det er lækkert. Kom her. Jeg tænker,